noget helt andet. Jeg var virkelig vild med det der Tina Lund-program, der var for 3-4 år siden, og jeg er virkelig ked af, at jeg ikke sendte det på det tidspunkt. Men Tina Lund er heldigvis tilbage på skærmen, denne gang i en fitnessreklame. Som en af verdens bedste springrytter, så synes jeg, det er vigtigt at have en stram røv. Og den kommer ikke af sig selv. Den her øvelse gør din røv virkelig stram. Tina, må jeg gerne mærke din røv? Ja, det må du gerne. Hold nu op for en røv. Den er jo helt vildt stram over det hele. Jeg er også rigtig glad for den. Jeg kunne godt mærke på din røv hele dagen. Min egen er for stor. Det synes jeg. Hej, skat. Hej. Dejlig rev. Tak. Det er det, der sker, når man får Annie Garner til at skrive sine reklamer. Eller også er det en ordblind, der har skrevet dem. Okay, der står rev. Hvis I synes, den er dårlig, så skulle I se den her. Hej. Hej. Nå, men står du lige og træner, eller hvad? Altså, og hvad? Og træner? Ja. Træner du tit? Jeg træner 3 gange om ugen. Det var meget. Ja. Så bare alene, når du træner, eller Om ugen. Hvad? Bare om du træner alene? Eller? Nej, jeg har en personlig træner. Han hedder Morten. Han kender jeg godt. Morten? Han er sådan en dygtig træner. Ja. Hvad med dig? Nå, men jeg træner jo mest inde på løbebånd. Løvebånd? Løvebåndet. Yes. Så. Men løvebåndet giver også en rigtig stram ravn. Du er bange for at få skader, eller hvad? Det er ikke en skade. Ja. Jeg ved ikke, det er en anden fugl. Jeg kan ikke sidde og fisse af med en styr. Vi skader der ikke nogen. Vi skader ikke nogen. En krav. Kraver ikke dig, vi står og laver i fitnesscenteret. Hey, jeg har altså abonnement. Jeg har medlemskab. Det hedder medlemskab. Au. Hej. Jeg har en aftale om at komme her under nære i hvert fald.